godt tænke mig, at du var lidt mere sikker. Jeg er meget sikker, når vi kører. Står du og filmer mig samtidig med, eller hvad? Nej. Dumt svin. Ja. Nej, hvor den nederen. Nu laver du ikke et eller andet fucked up, jeg brækker mig ud over dig. Jo. Hvorfor skulle du lige køre det ud? Fordi nu skal vi ind over taget. En tur. Nej. Det er bare at finde et eller andet. Ej, den vipper. Kenneth, luk røven! Nå. Skal vi køre ned igen? Har vi været op, vi kan? Ja. Det tror jeg faktisk, vi Jeg har. skal tage nogle billeder. Så må du komme i gang, ja. Slap mig heller. Hvorfor skal den vippe sådan? Det er fordi, vi er ved at falde. Kenneth, lad være. Jeg hader dig. Ej, så dum du er. Kenneth! Lad være. Det var det.